Et blogindlæg skrevet af en tidligere prostitueret har ført til en ophedet debat om, hvorvidt det er i orden, at mænd køber sex. Indlægget har spredt sig på nettet, og ikke kun til danske, men også udenlandske medier. Måske fordi forfatteren Tanja Ram langer meget hårdt ud efter sine tidligere mandlige kunder. Samfundspanelet diskuterer, hvordan det kan være, at netop det her blogindlæg har fået så stor gennemslagskraft, og om vi har forsømt debatten om købesex indtil nu. Men først skal vi lige se, hvad det hele handler om. Prostitutionsdebatten er igen i gang på fuldt blus, og i strømmen af ord er der både udtryk som dumme sæk og ynkelige møgkælling. Denne gang er debatten sat på dagsordenen af en kvinde, som tidligere var sexarbejder. Det er fuldstændig grotesk, at man i Danmark accepterer prostitution, når man ved, når det er dokumenteret, at en langt større gruppe af kvinder kommer ud med nogle voldsomme skader af prostitution. Og Tanja Ram ved, hvad hun taler om. Hun har i 3 år levet som prostitueret i København. Det var ikke en sund seksualitet, der gjorde, at jeg traf det valg. Til gengæld har Tanja Ram valgt at stå offentligt frem og dele sine sexkøbserfaringer. Senest i et nu meget omdiskuteret debatindlæg. Et indlæg, hvor hun blandt andet skrev: "Hvis du tror, at jeg nogensinde havde lyst til dig, så tager du grueligt fejl. Ikke en eneste gang gik jeg lystigt på arbejde. Jeg havde kun foragt til overs for dig, og samtidig ødelagde du noget inde i mig. Når du roste mit udseende, min krop eller mine seksuelle evner, så kunne du lige så godt have brækket dig ud over mig." Jeg har brugt 2,5 år på at stå offentligt frem og fortælle min historie i medierne. Intet af det, jeg har gjort, de mange artikler, jeg har skrevet, de tv-interviews, jeg har lavet tidligere, har formået at vække den her debat ordentligt til live. Men det er i hvert fald lykkedes nu. Især på Facebook og på netaviserne er folk fløjet til tasterne for at lade deres til tider hadske holdninger komme til udtryk. "Jeg synes, at Tanja i bund og grund er ynkelig. Hold da kæft en dum sæk. Nu skal du have afløb for det klamme liv, du har valgt. Du bliver ikke tvunget. Tag en tudekiks og stå ved dit eget valg af job." Jelis, vi starter med dig, fordi det er jo ikke første gang en tidligere prostitueret, det er ikke for, altså andre prostituerede, der stadig er aktiv, har stået frem i medierne og fortalt deres historier i artikler eller andet. Hvorfor vækker det her så hed en debat, som det har gjort? Måske fordi, at Tanja tager udgangspunkt i en meget konkret virkelig sag i sig selv, og siger det så direkte og så ærligt, hvordan hun har oplevet det, hvordan hun føler det, hvordan hun tænker omkring den situation, hun har befundet sig i den tid, hun har solgt en seksuel ydelse. Jeg tror, det er sådan, den der personlige beretning, den kan provokere lige så meget, som den kan berøre en. Og jeg må indrømme, jeg synes, det er dybt respekt for den kvinde, der står frem og siger det. Altså et eller andet sted, så blotter hun sig jo fuldstændig for rigtig mange angreb, hvilket man også ser på Facebook. Så respekt for det. Det er ikke helt nemt at få at vide, at man er en dum sæk, og man er selv ude om, der er en dum kælling. Hvorfor synes du, det er nødvendigt? Altså, hvorfor synes du, det er positivt, hun gør det? Jeg synes, det er positivt, hun gør det, fordi som hun siger, det er et spørgsmål om forståelsen af ens seksualitet og forholdet til sig selv og sin egen krop. Og på den måde synes jeg, hun kan være med til at skabe en meget spændende og ret interessant debat i forhold til generelt ungdomskulturen og den seksualitet, egentlig der dominerer meget i det offentlige rum via reklamer og så videre, film. Og så kan vi så tage debatten omkring, jamen, hvad betyder det så i forhold til vores unge mennesker, deres forståelse af seksualitet, og hvor går grænsen hen? Den debat kommer til at sige, Karen, du er en af dem, der også blandede dig i debatten, og du var, skal jeg sige, vred, fordi du følte pludselig, at kunderne blev generaliseret med det her. Er det rigtigt forstået? Ja, det blev det jo i og med, som hun jo også sagde her i indslaget, og konkluderede, at prostitution skulle forbydes, og i hvert fald, altså, at der skal forbud til. Så på den måde, i det øjeblik, hendes konklusion er sådan, så generaliserer hun jo alle mænd, der køber sex, er nogle klammestøjder. Så det er sådan. Så det gør, at hele debatten, hele det at købe en seksuel ydelse eller sælge en seksuel ydelse, bliver stigmatiseret. Så det er både sexkøberne, der bliver stigmatiseret på den her måde, og det er sexarbejderne, der bliver stigmatiseret. Alle, og det er jo også derfor, at debatten er blevet så utrolig voldsom, som den er blevet. Hvordan oplever du den debatten her? Jeg synes, det er selvfølgelig altid interessant med personlige skildringer om, hvordan prostitutionsmiljøet er for nogen.
for andre, at de oplever det på en anden måde. Men det, jeg også synes er interessant med det her indlæg, er, at det er et frontalangreb på kunderne, som gør det meget forskelligt for, hvad vi tidligere har haft i debatten, om at så må sige, hvor der har været tidligere prostituerede med meget, meget færdigt dårlige oplevelser, og andre prostituerede, som har haft en nogenlunde oplevelse, og nogen en god oplevelse af prostitution. Men den her gang, så er det rettet mod kunderne, og nærmest kunderne alene i virkeligheden. Og det, synes jeg, gør det interessant ved den her debat her. Hvad er det ændrer? Altså, fordi hun, det er jo en ret bevidst strategi fra hendes side, siger hun. Ja, det gør det. Det er hun jo meget åben omkring. Det, der er lidt interessant, det er jo, at så kan man så mene om det, hvad man vil, men en ansvarsforlæggelse er, at jeg kom ind i det her prostitutionsmiljø af forskellige årsager, og nu er det så de klamme mænds, på en generaliseret måde, skyld, at jeg så er endt, som jeg nu engang er. Og det er et meget ensidigt angreb, vil jeg sige, og det er en meget kraftig generalisering. Men også på, når man hører hendes historie på en trist baggrund. Ja, altså det er det. Jeg tror desværre jo, at der er mange i prostitution, som af forskellige årsager er kommet ind i prostitution uden at ville det. Men det betyder stadigvæk ikke, at man kan retfærdiggøre en total generalisering af, at alle prostituerede og alle mænd er i en helt forfærdelig situation, og det burde forbydes med alle kræfter. Frans, din tur, hvad siger du? Jamen, jeg tænker, jeg bliver lidt optaget af hele det der med historien og bevæggrunden for at fare frem, som hun jo gør. Altså, jeg synes jo, jeg er meget enig i, jeg synes, altså, hun opnår det, hun gerne vil, det er, at vi sidder her nu, og vi snakker om det. Det kan vi jo ikke komme udenom. Det, der hun lykkes. Men er det er klart. Jamen, det svarer jeg så på nu. Ja, okay. Hvad hedder det? Og det er, jamen, det synes jeg, jeg synes, hun, at hun er for skinger til mig, kunne man sige. Men jeg tænker bare, hvis nu vi kan se lidt igennem det skingre, og måske forholde os sådan lidt empatisk til det, hun prøver på, altså hendes projekt, så tænker jeg, at det, hun prøver på, det er at sige noget om, hvordan det opleves og har været igennem sådan et forløb, som hun har været i. Og måske også, som hun flere gange siger i et interview, at hun har prøvet mange gange at sætte den her debat på dagsordenen, hun føler ikke, hun bliver hørt. Så jeg tror, ud fra med lidt psykologiske briller på, at hun prøver virkelig på at fortælle os noget. Og hun har fået vores opmærksomhed, hun har i hvert fald fået min opmærksomhed nu. Og jeg tænker lidt, der er næsten sådan en lille Aya Hassan over det her, ikke? Altså forstået på den måde. Undskyld, Aya Hassan. Forstået på den måde, at hun forsøger at skilte noget indefra ud med baggrund eller udgangspunkt i hendes egen historie. Er det fint, synes du? Altså, det er jo der, det rører folk åbenlyst. Det er, når det bliver egen skildring. Altså, det er vel det, der skal til at flytte noget, eller hvad? Jo, men det mener jeg helt klart. Men jeg tror bare, at det, der er rigtig vigtigt, det er jo på en eller anden måde også, når vi hører sådan nogle indlæg som hendes her, det er, at vi tager stilling til, hvad det er, hun prøver på at sige. Og jeg synes ikke nødvendigvis, at vi skal tage det fuldstændig for pålyden af mænd, bare nogle klamme svin. I hvert fald føler jeg føler mig ikke ramt af hendes generalisering. Lad mig sige det sådan. Men det er klart nok, at der kan være, der sidder nogle mænd og nogle sexkøbere derude, der føler sig ramt og føler sig kritiseret på forskellige måder. Og så med det. Jeg synes faktisk, jeg kan ikke helt forstå argumentet med, at I synes, hun generaliserer. Det synes jeg netop ikke, hun gør. Hun fortæller en personlig oplevelse af på sig selv, den psykologiske oplevelse, hun får ved at være sammen med alle de her mennesker, af de her mænd. Og dermed ikke sagt, at hun siger, at alle I mænd derude i nogle idioter. Det siger hun ikke. Hun siger, de af jer, der tror, at I køber en seksuel ydelse hos mig, og jeg nyder det. Det gør jeg ikke. Det her, det er nærmest et overgreb. Og det synes jeg, hun forklarer det på sin enorm autentisk måde ved at bruge så mange adjektiver i sin beskrivelse. Og det, derfor jeg har dybt respekt for hende, fordi det ikke er nemt. Så jeg synes ikke, hun... Altså, jeg er uenig med jer, når I siger, at hun generaliserer. Det gør hun ikke. Hun fortæller bare, hvordan hun oplever det, og hvorfor hun synes, der skulle ske en forbud mod købesæs. Ja, der vil jeg lige gentage, at hun generaliserer jo i og med, at hun vil have det forbudt, så det kommer til at gælde alle mænd. Lad det det ligge. Vi tager forbudsdebatten senere. Hun selvfølgelig skal hun have lov til at fortælle sin historie. Det er der slet ikke noget problem i. Problemet er, at fordi hun er misbrugt seksuelt, så har hun den her følelse. Der er i dag kommet et nyt blogindlæg fra en sexarbejder, som trives rigtig godt med sit sexarbejde, som skriver fuldstændig på samme måde, bare siger, jamen jeg oplever ikke mænd af nogen klamme. Men Karen, det er jo ikke dem, vi andre skal bekymre os om, hvis de rent faktisk har det fint med deres fag. Det er dem, der har det rigtig dårligt med det, og er ude i det af nogle forkerte årsager. Det er den her måde, tingene bliver, hvad skal man sige, debatteret på, det er, at fordi jeg har den her følelse, så er I sådan. Så det er jo hendes subjektive følelse, der gør, at nu siger hun alle de mænd, der
nogle har måske været nogle klamme støder, men som jeg også skrev på Facebook, jamen, der kan være masser af mænd, der har købt sex hos sin fuldstændig normale mænd, som måske ikke har de store muligheder andre steder, og som helt uskyldige og troede, at de gjorde det i god mening, som nu bliver hældt ud på hendes blog. Og det er jo det, der gør, at folk bliver så vrede. Du havde en kommentar her. Ja, i virkeligheden, udover det generalisering, kan man snakke så meget om, men nu er den jo så henvendt til dig, der køber sex, blogindlægget, og så er det så hendes oplevelse, som projicerer ud på alle mænd, der køber sex til Sydland. Og det er jo igen, som fanden læser Bibelen. Jeg tror, vi alle sammen her ved bordet kan læse den her artikel, eller undskyld, blogindlæg, og så få forskellige opfattelser af det. Udover det, jeg synes altid, at en debat er vigtig. Alle debatter er gode debatter, og det er da rart at få det her indlæg i den debat, og den er også vigtig at tage, hvordan mænd opfatter sig selv, når de går til sexarbejdere. Men det er bare ikke et debatindlæg, der kan stå alene, og vi kan ikke nødvendigvis tage det for gode varer det hele. Men jeg synes, at det er et interessant indspark, og det giver dig endnu en gang en mulighed for at diskutere et vigtigt emne. Men lad os lige tage det, fordi det hun jo siger, der er formålet med det her, det er at tage en debat, hun ikke synes rigtig har taget fat i de år, hvor hun har forsøgt at iscenesætte, eller give sit bidrag til, at den kom i gang. Har hun ret? Altså har vi forsømt at tage debatten? Jeg synes helt klart, at vi har forsømt den debat, og jeg synes, vi kommer meget nemt til at snakke om enten for eller imod. Og det bliver ligesom det. Og det er blevet en politisk diskurs, desværre. Det synes jeg faktisk er et godt eksempel på, når politik ødelægger noget, som kunne have noget indhold. Så vi mister indholdet, og der går politik i den på den dårlige måde. Den gode måde, når der går ting politik i det, vil jeg sige, det er, når vi får snakket om, hvad det er for en substans, vi har fat i. Substansen i det her tilfælde, der vil jeg gerne også lige sige, altså, de fleste, der findes jo rigtig mange undersøgelser på det her felt. Vi kan se, at nogle af de forbud, der er lavet i nogle af de andre lande, ikke virker særlig godt. Men vi ved også, at de forskellige initiativer kan ikke stå alene. Det snakker du også om. Det, vi sidder og snakker om her, det er, hvordan kan vi støtte op og hjælpe omkring noget, der kan være enormt besværligt. Ikke? For mig at se, så er det jo rigtig vigtigt, at vi også får kigget på, hvad er det, vi sidder her og snakker om? Hvad er det, vi forstår som en normal seksualitet? Jeg vil gerne sige, at den debat, hun sætter i gang, bliver også et interessant spørgsmål om, hvad er det for mænd, som de fleste mænd, som går til prostituerede, størsteparten af dem, det er mænd, som lever et helt almindeligt parforhold, som har brug for at prøve noget af. Vi ved også, at nu flere gange, man har gået til prostituerede, desto større chance er der for, at man bliver fast kunde i forretningen. Det andet, der er interessant, det er jo dem, der arbejder med sex. Hovedparten af de kvinder, de er selv misbrugt. De har selv en historik med sig, som handler om overgreb. Og jeg synes ikke, at vi kan fjerne en så vigtig ting i debatten her og sige, jamen hvis vi skal prøve at forstå det frie valg, og vi skal prøve at forstå alle de her ting, jamen så bliver vi også nødt til at tage stilling til, om den meget, meget vanskelige ting, det er at sige, hvornår er man egentlig i stand til at kunne træffe en fornuftig beslutning. Jeg vil godt lige sige, i hvert fald er hende, Tanjas indlæg her er et godt billede på, at hun i hvert fald sådan hører det, hun siger. Hun har været inde i noget, hvor hun har haft utrolig svært ved at komme ud af. Hvem skal bestemme over, det er lige over dig? Præcis. Men har vi glemt, Karen, at se på det her og snakke om, hvad er det der foregår med de mænd, der køber sex, og hvad er det, der foregår med dem, der sælger altså, det? Altså, jeg har sådan set ikke bestilt andet i 10 år at være i de her debatter, og har også diskuteret sex, købere og kvæg min holdning til det. Det er ikke noget med, at jeg underkender, at der ikke kan være problemer. Jeg er udmærket godt klar. Jeg er jo ikke gammel rødstrømpe, ikke? Altså, og ligestillingsforkæmper, så jeg er jo ikke idiot. Men jeg vil ikke være med til, at mennesker bliver stigmatiseret. Og det er rigtigt nok, at de har en masse i rygsækken, mange af de her, som har nogle holdninger. Men det mindste, man kan forlange, det er at gå hen og spørge de pågældende, der rent faktisk arbejder med sex, og siger, vil du gerne fortsætte med det her. Er det noget... Det har man jo også gjort. Ja, men de det, du sad sådan set lige, Frans, og sagde, er der nogen mennesker, der ikke er i stand til selv at træffe nogle valg? Præcis. Ja, det er der, hvis de er psykisk syge, eller det er børn eller andre. Men sex, og det er jo lige præcis der, vi skal sætte ind, det er at give de sexarbejdere, der har lyst til at fortsætte, ordentlige forhold, og lade dem ansætte i den hjælp, der skal til på de bordeller, de gerne vil åbne.
Jeg hører hvis bare, vi kan få det Ravn ud af siger, det, så okay. har vi virkelig sejret. Men Tanja Ravns pointe var jo netop, hun har gået 10 år i terapi for at kunne sætte sig frem og sige det, hun siger nu. Ja. Og på de 10 år må der jo immer væk være sket et eller andet med hendes egen udvikling. Ja. Hvad er det, vi mangler at have fokus på her? Fordi som Karen siger, det er jo ikke, debatten er sådan set ikke ny. Mm. Nu pludser den så op igen. Hvad er det, vi har glemt at sætte fokus på? Jamen det er, at det er blevet en kamp mellem netop det der meget, altså sådan meget for forbud af købesex og imod forbud. Og der sidder sådan nogle, enten de der frelste den ene side og frelste den anden side og kaster mudder på hinanden. Og så bliver det politiseret og til stor skade for de mennesker, det handler om, blandt andet Tanja. Det vi har glemt i hele den her proces, det er at snakke om, hvad kan der gøres af tiltag. Det er rigtigt, at i andre lande, blandt andet vores nabolande, Sverige, Norge, Island og for den sags skyld også nogle af de andre lande rundt omkring i verden, New Zealand, Australien har også nogle forskellige modeller for, hvordan man kan takle det her. Hvis man skulle snakke om en form for forbud, hvad kan der så gøres? Vi kan kun hente inspiration fra de lande. Vi kan ikke lave en copy-paste, altså tage direkte modellen og så føre den over til den danske virkelighed. Det kan ikke lade sig gøre, fordi vi har nogle andre udfordringer herhjemme, end de har i Sverige eller de har i Island. Så derfor er det enormt vigtigt, når vi snakker om et forbud, hvis det skulle komme på tale, så er det vigtigt, at vi gør os den erfaring og forholder os til den viden og det fakta, og prøver at se, jamen er der nogle konkrete sociale indsatser, vi kan måske parallelt køre med en form for forbud, hvis det er derhen, vi vil. Det er der ikke et politisk flertal for, PT desværre, synes jeg, fordi jeg synes, det kunne give et godt signal til de mænd, fordi Frans har jo ret, den gennemsnitsmand bruger, der går til sådan en som Tanja, jamen det er en mand i mellem 35 og 55, veluddannet far til 1-2 børn. Det er ikke en, undskyld mit sprog, sådan en mærkelig type med nettrøje, der bor hos mor. Altså det er ikke sådan en stigmatiseret type, som vi har et eller andet sådan billede af. Det er en gennemsnitsfar. Men ved han ikke, hvad han er involveret i? Jo, er det men det, der, jamen, det er det der, hvor jeg synes en gang imellem, at nu har vi endelig en kvinde, der har brugt 10 år af sit liv på at komme ud af det her og forklare det her, og forklare det meget ærligt og italesætte det. Og hvad gør vi? Så klandrer vi hende for at sige, hold så op med at lege offer. Men det er jo egentlig ikke det, hun gør. Hun leger ikke offer. Hun siger, her har jeg et spejl, jeg vil gerne holde den for jer. Kig, det er sådan, jeg har oplevet det, sådan jeg føler det. Jeg vil gerne have, I ved det. Og det synes jeg, at hun skal have kredit for, at hun siger det så råt usødt til os. Hun skal ikke anklages for at være offer. Hun er faktisk ret modig, synes jeg. Nu går du i hvert fald ikke ind for et forbud, men du går ind for, at vi skal mindske prostitution. Hvordan pokker griber man det så an? Jeg ved ikke, om jeg går ind for at mindske prostitution. Altså, man skal finde ud af, hvad vi vil her. Jeg mener ikke, at der er nogen, der skal være et erhverv, hvor de får så kraftige psykiske skader, som der givetvis er nogle sexarbejdere, der gør. Selvfølgelig gør jeg ikke det. Jeg mener også, at vi skal indsætte den hjem, der nu skal... Største parten af dem har jo depressioner og forskellige angst. Ting. Ja, men fint. Der vil jeg utrolig gerne hjælpe, men det betyder ikke, at der skal nedsættes forbud for dem, der har det fint med deres erhverv. Ligeledes mener jeg heller ikke, at man skal stigmatisere hverken sexarbejderne eller sexkøberne, som der er tilsyneladende at forsøge på her. Hvis det er meningen, at man skal opråbe befolkningen nu her, eller i hvert fald samfundet om, okay, der er et problem her, det bliver man så at tage stilling til, så er det også lykkedes med det. Men hvad er formålet så her? Er det, at alle mænd, der har et, jeg ved ikke, om man kan kalde det fornuftigt, men i hvert fald fungerende forhold til en prostitueret, hvor det begge veje virker på frivillig basis, og de er glade for hinanden, hvorfor skal det stigmatiseres og ødelægges? Det mener jeg ikke, det skal. Men dem, som har de her problemer, jamen der er der selvfølgelig frisk på at gøre noget ved det, og det mener jeg også, at vi har et ansvar for os som samfund. Hvis du er kommet ind på grund af, at du er misbrugt eller andre ting, så skal vi selvfølgelig hjælpe. Men det her med en generalisering af, at vi synes, det hele er bare forkert, og seksualitet er nu den måde, vi gør det på i familier og så videre. Men Karen, du sagde, vi har diskuteret det i overvis. Dem, der så har problemer, hvordan når vi dem? Fordi der er noget, der kunne tyde på, at det har vi ligesom ikke haft succes med som samfund. Det er da fordi den stigmatisering sker. Det er jo lige præcis derfor, vi ikke når dem. Som Hilde så også siger, enten den ene eller den anden vej. I det øjeblik, vi for eksempel siger, så nu tager vi problemet ordentligt, nu skal vi have løst det her. Og i det øjeblik, man snakker med de, altså Hildes, mit gamle parti og dit nuværende, de har ikke inviteret sexarbejderne ind og snakket med dem. Det var da det aller første, man kunne gøre og sige, okay, for dem af jer, der gerne vil ud af det her, hvad kan vi som politikere gøre for jer? Dem af jer, der gerne vil forblive i faget, fordi at den ene eller anden grund, vi har alle sammen noget med i rygsækken, apropos det der,
depressioner og lignende. Så hvad kan vi gøre for jer, for at I får en bedre tilværelse? Det var da det mindste, man kunne gøre. Men nej, vi snakker altid om, og vi inviterer dem heller ikke ind. Og det er det eneste, de forlanger, det er... Jamen, prøv at høre på, hvad vi siger. Må ikke man kunne forestille sig, at i og med, at vi siger, vi taler om den der stigmatisering, og vi er meget bange for den, og jeg vil sige, jeg føler, og det er godt, hvad jeg er... Jeg er ikke bange. Du stiller for os, jeg er ikke bange. Jeg ved godt, du ikke er bange. Du virker i hvert fald ikke særlig bange. Men jeg er ikke bange. Jeg vil bare sige, at stigmatisering er jo noget, vi snakker om på alle mulige lederkanter i dag, og jeg tror også, vi skal passe på, at vi ikke bliver enormt berøringsangste. Det er jo i virkeligheden det modsatte af, hvad vi i virkeligheden bryster os af som samfund i dag, at sige, at vi er åbne og tolerante osv. Der skal bare sådan et lille blogindlæg på, hvor hun kritiserer mændene for at være nogle klamme svin, så koger det hele op. Så spørgsmålet om, hvor liberale og frisindede vin er. Det er en helt anden diskussion. Jeg synes, det interessante her, det må være at sige, at det, man går ind i branchen med, altså for eksempel, hvis man vælger at blive sexarbejder, så tror jeg bare som udgangspunkt, at og jeg er meget enig med dig, at vi skal prøve at skabe noget dialog og debat og forståelse. For jeg tror alle sammen, vi sidder rundt om, gerne vil hjælpe på en eller anden måde, eller støtte det her, vi kan. Hvis vi kan. Men udgangspunktet er bare, jeg tror også, at det er ret svært som prostitueret at gå ind og tage den snak, selvom man bliver inviteret. Jeg tror, vi skal tænke en masse andre faktorer ind end bare stigmatisering. Og noget af det, det handler også om et fantastisk dårligt selvværd og en på mange måder... utrolig kompleks psykologi, som ikke bare handler om at invitere folk ind til et debatmøde, som handler om noget helt andet. Og det handler om at finde ud af at gå på listesko, når man skal det, og så få skabt nogle rammer, når der er brug for det, osv. Det er en meget kompliceret proces. Det er ikke noget, vi bare kan løse. Og det, som er så spændende, det er jo, hvis du spørger en mand, som er sexforbruger, der blev lavet en ganske spændende sociologisk undersøgelse i 2005, og der er det jo helt tydeligt, at man kan se i den rapport, at det, som mændene rigtig gerne vil have, når de går til prostituerede, det er, at de vil gerne have følelsen af, at de besøger en kæreste. Mm. De vil også gerne have en følelse af, at de begge to får noget ud af det. Og de vil faktisk, det der bekymrer dem, det er jo dels, at de skulle blive syge, men også, at de skulle enten blive opdaget, eller at de skulle komme til at have sex med en, der er købt. Mm. Altså en, der ikke gør det med egen fri vilje. Så jeg tror jo, at noget af det, der kunne være interessant her at snakke om, det er, hvornår oplever den prostituerede noget, der er drevet af fri vilje? Fordi jeg synes, det spørgsmål er jo enormt interessant. For hvad er fri vilje i dag? Jeg synes egentlig, i bund og grund, skal vi, altså, det er kun et spørgsmål, om vi skal diskutere, hvordan Tanja har det, eller ikke har det, men det er netop den gruppe, hun prøver at adressere det her problematik til netop brugerne. Og så kan man også kode ned til hele den, en mere ordnet værdipolitisk debat. Er det egentlig i orden, at en gennemsnits dansk mand går ind og køber et andet menneske for penge? Spørgsmålstegn. Det kunne jeg godt tænke mig at vide. Altså, en ganske almindelig... præmissen om, kan det er et spørgsmål om, er det okay at købe et andet menneske for penge? Nej, men det gør de ikke. Og det gør de da. De køber et andet menneske for penge. Og så kan du sige, nej, det er jo en ydelse, det er en seksuel ydelse. Men Tanja synes ikke, det er en seksuel ydelse. Men hun er en af de mange, der har så taget sig sammen til at træde ud og fortælle... Lad mig lige tale færdig. Der er forskel på at være en jordmor og bringe børn til verden, og så være en, der på et eller andet måde er bevidst eller ubevidst presset ud i noget, hvor hun skal sælge sin krop for at tjene penge. Det må du da kunne se forskel i. Det andet er, udover spørgsmålet omkring, er det okay at købe et andet menneske for penge, så synes jeg også spørgsmålet, der er endnu mere relevant, netop i forhold til vores næste generation af unge mænd og kvinder, det er spørgsmålet af, hvad for et billede giver det hos de unge mænd, at vi har et samfund, hvor man kan gå hen og købe en ydelse, som man selv bilder sig ind, det er jo sådan en gensidig forhandling, det er et udbud og efterspørgsel. Altså, så rationaliserer man som mand over for sig selv, at det er okay. Men igen, når man så ser på undersøgelser, der viser, hvordan kvinderne har det, rent fysisk, psykisk, hvilken vej skader det giver dem, men så er det netop ikke et udbud af efterspørgsel. Burde du have lige en kommentar? Ja, det er præcis. Altså igen, hvem skal bestemme, om det her er okay? Og den beslutning skal så gælde os alle til sundhedsladende. Det er uenig i. Altså hvis to mennesker her frivilligt, på frivillig basis indgår en aftale om, at de skal have sex. Ja, præcis. Hvad er frivillig basis? Jeg vil sige, vi mit har ikke... Mit svar er lige så godt som dit svar, og det er det problem, det er jeg godt klar over, men jeg siger bare, at det vi ved, i hvert fald fra, når man kigger psykologisk set på, hvordan mennesker reagerer, hvor må jeg have lov bare at tale ud? Så siger nej, fordi du afbrød på den. Okay, men vi gentager os selv i en uendelighed. Mønstre, de gentager sig.
Frivillig basis må være op til den enkelte at vurdere, hvad frivillig basis er. Der er ikke nogen, der kan bestemme, hvad jeg gør frivilligt og foretager med min seksualitet, og heller ikke med de sexarbejdere, der nu ønsker at gøre det her. Så det skal de have lov til. Jeg synes, det er korrekt, at vi skal sætte ind for dem, som får psykiske skader osv., men man kan ikke generalisere over, hvad jeg indgår af frivillige aftaler. Det synes jeg ikke, at der er andre, Det kan vel være svært at invitere dem, der er hårdest ramt, til at komme til møder, fordi det er vel dem, der er svært at nå frem til. Jamen, det er selvfølgelig det. Altså, man kan i hvert fald starte med at snakke med dem. Men hele, altså, de to ting hænger sammen. Jo mere du stigmatiserer en gruppe, jo mere bliver de jo også stigmatiseret, og jo mere føler de sig mindre værdige, og som ofre og så videre. Det er jo det, og grund, og hvorfor, ja, det kan jeg jo, og jeg ved godt, at vi ikke skal snakke, men det kan man jo se som ryger. I hele rygediskussionen, ja, der er der ryger i dag, der føler sig som ofre og har depressioner. Depressionskurven går sådan. Men du sammenligner ikke, de to ting? Jamen, nej, jamen det er princippet i det. Det hvordan stigmatiserer mennesker? Du, man kan også Karen, se... Karen, hvordan undgår man nej, at stigmatisere? Nej, nu skal jeg lige... Man kan også se det på kontanthjælp, jo mere man... diskuterer kontant, taler om dem, så bliver det stigmatiseret, jo mere offerliggørelse. Så hvis vi vil noget med det her samfund, så skal vi starte med at lade være med at stigmatisere en masse gruppe mennesker i det her samfund, og så sige, hov, vil du have hjælp? Hvordan gør vi det? I stedet for hele tiden at have præmissen, du lever ikke et ordentligt liv. I gamle dage, i romertiden, der var bordellerne jo... Der blev de her kvinder jo sådan løftet op og var noget for sig. Og i dag er det jo det værste udskud i mange, så det, den der kobling skal I altså også tage med i diskussionen. Jeg vil bare ganske kort sige, at altså, jeg er helt med på stigmatisering, men jeg mener bare ikke, at vi kan forklare det udelukkende med stigmatisering. Og jeg tror, at vi skal... Jeg siger bare, at jeg tager det som supplement. Jeg er helt med på det. Jeg siger bare, at det, jeg vil sige omkring det, det er nogle af de valg og de beslutninger, man træffer. Hvis man selv er et menneske, der har oplevet overgreb i sit tidlige liv, barndomsliv for eksempel, så er der rigtig god chance for, at man kommer til at gentage nogle af de mønstre på forskellige måder. Det ved vi. Ja. Og det vil jeg bare sige, det er et indspark i den her debat. Men det er rigtigt. Jamen, det var i forhold til Karens forståelse af historien, hvor hun glorificerede hele den der med at være prostitueret under romertiden, eller for den sags skyld... Nej, der er ikke noget, der hedder glædespiger. Altså, de kvinder levede i en slavelignende forhold, Karen. De boede i sådan små rum, og skulle... Nej, lad mig lige tale færdigt. I hvert fald den historie, jeg har læst, der er de bestemt ikke nogen glædespiger. Altså, de blev udsat for alle mulige ting og sager. De havde sygdomme. Nogle af dem blev gravide og skulle give deres børn væk, eller... Sådan er det hele... Pointen er bare, Karen, der er ikke noget, der hedder det her... Det er, altså, den der idealiserede Julia Roberts, den lykkelige lyd, og den er altså lidt en skrøne... Både under den tidligere tilbage i historien og i dag. Det, fordi det er Tanja et klokkeklart eksempel på. Jamen det er bare fordi, Tanja har den oplevelse fuldstændig inde i midter i. De der skal hjælpes, fordi... Ja. Men i det øjeblik, vi i tale sætter, det er for eksempel at sælge sex. Fordi det er der millioner af kvinder, der har gjort. De har bare ikke gjort det for redde penge. De har gjort det for lejligheder, for minkpelse, for dyre middage og for alt muligt andet. Og kvinder er blevet købt. Kvinder er blevet købt til ægteskab. Det gør de stadigvæk, eller de gør det frivillige i dag. Du kan nu komme med dine synspunkter ved at blande dig i debatten på Meningsmaskinens egen Facebook-side.